Vi runder udsendelsen af på heden ved Dejbjerg Plantage i Vestjylland. Her har en flok vildheste af racen Exmoor i halvandet år været sat ud for at holde vegetationen nede på heden. Og det har vist sig at være en rigtig stor succes, både for heden og for hesteflokken, der sidste år leverede 5 føl. Hesterasen stammer fra Sydengland, hvor racen har levet vildt i 10.000 år. Og derfor kan de leve af buske, tørt græs, lyng og urter. Og de kan sågar også overleve det møgvejr, Peter Tanef byder os. Tak for nu.